Ikke en skide godt at se dig. Har du en plan? Selvfølgelig har jeg en plan. Siger du ikke skide godt det? Nej, det er det, jeg tror. Ikke en skide godt at se dig. Har du en plan? Selvfølgelig har jeg en plan. Aktionen starter den 28. februar kl. 18. Vi skal bruge det lokale i Valby. Valby, Egon, er det ikke farligt? Vi skal bruge et lokale i Valby, dit hundehoved. Ja. Vi skal bruge 50 festglade mennesker. Kom nu, vi skal have den inden vores fingre falder af. Ja. James Bond, formoder jeg. God aften. Tillader mig at introducere mig selv. Jeg er Ernst Stavro Blåfeldt. Hvad sker der? Det var det. Jeg kan se på, at han er mere bøgelig til. Det var fordi, den gang jeg var så koncentreret om ikke at sige mig selv. Stavro Blåfeldt. Nej, for helvede. James Bond, formoder jeg. Ej, Jan. Ej, Jan. Ja, for helvede. Du var væk. Jo, du begynder at stå og smile. Ej, han er helt væk. James Bond. Ej, hvad er de amatører? For helvede, mand. I Hongkong. Jamen, jeg... Ja, det var kun 2. Har du smagt de nye burger fra McDonald's? Nej, hvad er det for nogle burger? Det er de ledeste burger, med de der, hvad hedder de der små ledede sorte korn. Peber? Peber, det er ikke peber, det er noget med k, det er kommen. Kommen Ja, kommen for helvede. i burger? Ja, det smager helvedes det. Jeg var ikke æde. Jeg har ikke spist kommen i burger. Hvor gør det hen? Vi er ude i så godt her.